Jeg var inde og se landsholdet spille til OL i London. Der synes jeg, de var meget med, du ved, lufttamponerne. Ja, det tror jeg ikke, vi har. Vi har ikke pølserne, men du får den her. Den er altså også god. Og så kører det derudad, ikke? Ja. Og der bliver spillet to kampe i hallen. Og det er mellem første og anden kamp, at det hele udspiller sig. Så sidder man bare og hæpper på en masse. Og du kan godt høre, at der står en sådan her. Og hvad du står og filmer. Hvad synger de? Gå ind og skål ind. K-I-F! Jeg ved ikke, hvad de synger for fanden. Og lige pludselig, så bliver det simpelthen for meget. Kan jeg få dig til at spille trummen? Jeg ved godt, du har meget. Ja. Og så KIF! Kom så, Mikkel Hansen! Flere reklamer, Mikkel Hansen! Flere reklamer! Det er genialt, du tager det. Selv om Trumpmaster! Det, der så sker... Kom så, Mikkel Hansen! Det er, at nu kommer... Trum på den, for fanden! Trum på den! Trum på den! Der tror også, der er hunden derinde. Så kommer han over! Ja, hund! Så kom jeg! Og alligevel så får han bare nok. Hvor er der, jeg skal have med det lort? Og så snitter han. Nu siger den ingenting. Godt. Og jeg tænker, han tager faktisk også den anden tromme og hisser sig op over. Vi overgår det næsten ikke. Altså, snitter du også i den? Nej, det lader være med, fordi jeg kan mærke, at jeg bliver selv helt, svedt. Nogle musiklokaler, der var herude på Nordisk. Jeg kan mærke, at jeg bliver helt svedt af det her selv. Det er også hårdt. Men håndbold er jo det intenste, det er jo kropskontaktsport. Det er fuldstændig vanvittige scener, der udspiller sig i den her hal. Jeg ved ikke engang... Er det mens kampen er i gang? Nej, det er mellem to kampe, fordi der spilles to kampe i samme hal. Vi spiller lige to kampe. Ja. Der er meget håndbold hele tiden, synes jeg. Helt vildt meget håndbold. Der er nærmest VM hver uge. Og vi må se, det er meget resolut lavet af manden her, at han simpelthen... Vi kan tage... Jo, vi kan lave den anden her, så kan vi... Det synes jeg også, vi skal. Den laver vi så i slow motion, fordi... Hvor jeg gjorde den der? Ja, ja. Vi skal have halvlyden igen. Den skal vi lige have på igen, fordi... Ja, der. Kommer de. Det er, han står jo, og vi forestiller ham. Han står her og filmer. Jeg tror ikke, han har halsterklæde på. Han står og filmer. Ja, han har halsterklæde på. Det ser jeg først nu. Det er sådan, der nøger. Dan! Danny! De står. Det gik ikke. Nej, det gik ikke. Jo, det var det. Han har noget med det at gøre, Cassius. Han har alt med det at gøre. Han er også så håndboldet. Men du ved, at han er skønt. Holdt øje ham her, kom man og set de her mennesker og tænkt, hvis der ikke er en faktor, jeg kan smadre, så tager jeg sgu de trommer. Og lige så stille sned sig over, og så han stillet sig op ad væggen, hvor man ligesom... Ja, det sætter sig op. Hvordan har han gjort det? Jeg står bare og kigger, og så... Åh, og så kommer de slow, mens de står ved trommerne. Hold jeres kæft. Sådan. Ja, så trommer I ikke med den. Så slut med det. Så kan I jo bare prøve at tromme videre. Og så, det er jo lovligt. Så er han gået over direkte til sit kamera, bare taget det, og så er kampen gået i gang, og så filmer han bare videre.